Er du træt af angst eller anden unødvendig frygt? Måske har det sat sig i dig, så du for eksempel døjer med tankemøller, søvnbesvær eller stress. Det kan være svært at leve livet sådan. Du har måske prøvet en masse terapi, hvor du bare skulle snakke om tingene, og måske fik du nogle værktøjer til at håndtere symptomerne. Men uden at det var særligt effektivt i længden. Måske har du slet ikke fået behandling mod angsten eller den unødvendige frygt. Det er muligt at blive angstfri, på egen hånd endda, med de samme anerkendte og evidensbaserede metoder og tilgange, som jeg dagligt bruger i min psykologpraksis, som for eksempel målrettet oversætsbehandling og klinisk hypnoseterapi. Og det endda i dit helt eget tempo. Det er selvfølgelig med min hjælp, og uden at du behøver forudgående viden eller færdigheder. Mit navn er Ottilie Henriksen, jeg er autoriseret psykolog og har haft min egen praksis siden 2011, hvor jeg har behandlet mere end 1000 klienter med deres psykiske udfordringer. Mange er ramt af angst eller anden unødvendig frygt. Det kan fx være almindelig angst, panikangst, social angst, helbredsangst, præstationsangst, eksamensangst, konfliktangst, separationsangst osv. osv. Det kan også være tankemøller, unødvendige bekymringer, fobier, usikkerheder eller lignende. Angsten og den unødvendige frygt kan omhandle frygt for ikke at være god nok, eller at andre tænker negativt om en, frygt for at komme i konflikt, frygt for at blive fyret, for at flyve, for edderkopper, køre bil og meget andet. Det kan være rigtig frustrerende og begrænsende at have angst eller anden unødvendig frygt, både i en svær dag, men også i forhold til de muligheder og oplevelser, man typisk går glip af i livet på grund af angsten. Alt dette kan blandt andet føre til stress, depression, søvnbesvær og meget andet. Der er selvfølgelig nogen, der ved, at de har angst. Men der er også mange, der ikke ved, at når man går og frygter unødvendigt, og man ikke bare kan lade være med at bekymre sig om denne unødvendige frygt, så er der typisk tale om en eller anden form for angst. Og selvom man måske ikke nødvendigvis opfylder alle kriterier for at kunne få en angstdiagnose, så kan det være meget generende alligevel at gå og frygte alt muligt unødvendigt, uden at kunne stoppe tankerne, følelserne eller de kropslige reaktioner. Der er også mange, der allerede har forsøgt at få behandlet deres angst eller en unødvendig frygt, men hvor det ikke rigtig er lykkes helt, da de måske kun har fået dæmpet deres symptomer lidt, eller for en kort periode, og det kan være meget frustrerende. Den gode nyhed er, at den bedste løsning til at overkomme angsten oftest er oversætsbehandling. Det ser jeg dagligt i min psykologpraksis, og det er uanset om man er diagnosticeret eller ej, og uanset hvad det end er, man nu frygter unødvendigt. Og når man får oversætsbehandling under klinisk hypnose, så går det oftest endnu hurtigere med at blive sig selv igen, da man nemmere og mere direkte kan tilgå de tidligere oplevelser og bearbejde dem. Men der er desværre mange, som ikke får den rigtige en-til-en oversætsbehandling hos en psykolog. Det er blandt andet på grund af, at det ikke er alle, der selv kan eller ønsker at betale et klassisk en-til-en forløb hos en psykolog, der netop kan oversætsbehandling. Der er også mange, der desværre oplever at skulle vente rigtig længe på at komme i gang med deres behandling, da der oftest er lang ventetid til at starte. Man kan desuden have svært ved at finde tid til at mødes lige præcis, når psykologen har ledige tider. Det kan enten være på grund af arbejde, små børn eller andre pligter i livet. Det kan også være, at man har udfordringer med at komme uden for sit hjem, måske på grund af psykiske eller fysiske forhindringer, som f.eks. social angst, angst i forbindelse med at være i de offentlige rum, handicaps eller langvarige sygdomme osv. Og det kan også være så simpelt som, at man bor for langt væk fra psykologens praksis, så det er svært at komme dertil. Derfor har jeg lavet dette digitaliserede psykologforløb Overkom din angst, præcis med oversætsbehandling og klinisk hypnoseterapi. Her kan du forholdsvis nemt og med stor sandsynlighed blive helt fri for angsten. Og da det er digitalt, så kan du starte med det samme og bruge det, når du har tid
og hvor du vil, og til en brøkdel af, hvad et klassisk 1-til-1 psykologforløb koster. Når de kliniske hypnosebehandlinger udformes som årsagsbehandling, så kan man behandle selve årsagerne til den unødvendige angstbredtænkning fra roden af. Og når man har fået hjulpet hjernen til at reagere på den nye angstfri måde, så bliver det nemt at være angstfri, altså helt uden den unødvendige frygt. Så som sagt, det digitale psykologforløb Overkom din angst er en forholdsvis hurtig og nem måde at slippe angsten på. Du kan derfor nu blive behandlet for angsten hvor som helst, når som helst, til en brøkdel af, hvad et almindeligt 1-til-1 psykologforløb koster. Siden 2011 har jeg behandlet over 1000 klienter i min psykologpraksis, både ved fysisk fremmøde i centrum af København og online, og gør det stadig dagligt med anerkendte og evidensbaserede metoder, som f.eks. klinisk hypnosebehandling, ressourceterapi, kropsterapi, metakognitiv terapi, kognitiv terapi og meget, meget mere. I min praksis har jeg en gang med klienter, som ikke kan eller vil fortælle om deres bagvedliggende udfordringer og de oplevelser, de har haft, hvilket så kan være lidt svært at behandle med de traditionelle metoder, da de netop tager udgangspunkt i den enkelte klients udfordringer og oplevelser. Derfor har jeg udviklet en metode til at behandle de bagvedliggende årsager, uden at kende fortællinger om disse årsager, oplevelser og begivenheder. I disse tilfælde bruger jeg mine metoder på en helt unik måde, så jeg for eksempel ikke behøver at vide, hvad klientens oplevelser har været, for at kunne behandle årsagen til deres angst eller anden unødvendig frygt. Dette kalder jeg for contentless behandling. På den måde hjælper jeg disse klienter til for eksempel at blive angstfri, selvom de ikke kan tale om tingene. Det er denne samme contentless behandling, som jeg bruger i det digitaliserede psykologforløb Overkom din angst. Og det er præcis derfor, at det virker, selvom det er et digitalt forløb uden fysiske eller online 1-til-1 terapisessioner. De, som allerede bruger eller har brugt det digitaliserede psykologforløb Overkom din angst, har været rigtig glade for det. Jeg er så heldig at have fået lov til at gengive, hvad de har skrevet om deres oplevelser med forløbet. En har for eksempel skrevet: Jeg er godt i gang med uge 6 og bruger hypnoserne dagligt. Sidste uge gav virkelig noget for mig, og jeg havde virkelig en god uge, hvor jeg kunne begynde at mærke mig selv mere og mere. En anden har blandt andet skrevet: Forløbet er nemt at følge og bliver godt forklaret. Det er også en kæmpe fordel, at forløbet er online. Behandlingerne kan gennemgås, når det passer ind i dagen, og hvis når der opnår yderligere behov. Jeg sparer også tid og kræfter på transport, nu hvor forløbet foregår hjemme. Og en tredje har skrevet: Jeg vil give en kæmpe anbefaling til de selvterapeutiske online forløb Overkom din angst. Fra starten blev man taget kærligt i hånd og får viden om metodernes virkning og effekt, så alle de kliniske hypnoser, man skal igennem, giver mening og stor tryghed. Jeg mærkede allerede efter 2 uger de spæde effekter af programmet. Fantastisk. Men det digitaliserede psykologforløb Overkom din angst kan du altså få psykologbehandling med de samme metoder som ved 1-til-1 terapi i min psykologpraksis. Det betyder, at du kan få årsagsbehandling ved hjælp af klinisk hypnoseterapi, hvor du vil og når du vil, og på den måde blive angstfri. Det er fordi, at din hjerne og din krop efter behandlingen vil reagere i samklang med, hvad der sker omkring dig. Og så slipper du også for de generende symptomer som tankemøller, søvnbesvær, generelle uhensigtsmæssige tanker og adfærd osv. Forløbet er bygget op over 12 moduler, som kan tages over 12 uger, men man behøver dog ikke at skynde sig og nå det på 12 uger, hvis man hellere vil tage det i sit eget langsommere tempo. Hvert modul har sit eget fokus med tilhørende instruktionsvideoer og kliniske hypnosebehandlinger, arbejdende hen imod årsagsbehandling. Det er fint at gentage moduler, hvis man ikke er helt i mål med det enkelte moduls fokus efter 1 uge. Men er man i mål og har gennemført modulernes
behandlinger med afklarethed og tryghed efter 1 uge, så er man klar til at gå videre. De fleste oplever allerede forbedring efter 1 til 3 uger, og alle er angstfri helt eller meget hen ad vejen efter de 12. modul. Måske er du i tvivl om, hvordan et digitalt behandlingsforløb kan virke, når psykologen ikke kan tale med dig, høre om dine følelser, oplevelser og svare dig direkte. Det er der mange, der spørger om i hvert fald. Men det er tænkt ind i designet af forløbet, og det er det, der er ret unikt. Jeg hjælper som sagt faktisk allerede i dag klienter af med deres angst i min klinik, uden at kende de bagvedliggende begivenheder, når klienterne ikke kan eller vil snakke om disse bestemte begivenheder. Det vil sige, at jeg kan arbejde uden indhold, altså contentless. Det er netop det, jeg har anvendt og gjort muligt i dette digitale forløb Overkom din angst. Mange er i hvert fald glade for ikke at skulle snakke om de voldsomme oplevelser forfra. Det kan også være, at du frygter at få angst under en behandling. Det er forløbet også designet til at støtte dig i, da forløbet forbereder din hjerne til at være tryg hele vejen. Du får desuden specifik viden om angst, viden som ikke er så udbredt, hvilket også hjælper på, hvor tryg du er i forløbet. Dette forløb er særligt, fordi det er årsagsbehandling under klinisk hypnose, som får din hjerne til at reagere anderledes, sådan som du ønsker det og bestemmer, at det skal være. Og når årsagsbehandling er på plads, så bliver angst og sind endelig flyttet fra korttidshukommelsen til langtidshukommelsen, som er det, vi gerne vil opnå. Fordi i langtidshukommelsen er der nemlig ikke rigtig følelsesmæssige reaktioner, når man tænker på det gamle. Du vil altid kunne huske, som et minde eller en tanke, hvordan du har haft det i forhold til angst, men du vil ikke føle den unødvendige angst længere. Heller ikke, når du mindes tidligere angstudløser, eller når du har minder om tidligere angstepisoder. Det eneste, du skal gøre for at begynde på din behandling med det digitale psykologforløb Overkom din angst, er at trykke på linket i beskrivelsen her nedenunder. Her kan du nemt tilmelde dig forløbet, og efter tilmelding vil du inden for få minutter modtage en mail, som giver dig adgang. Og så kan du starte din behandling med det samme. Dette forløb kan altså være din mulighed for at blive angstfri fra roden, altså med årsagsbehandling, hvor og hvornår du vil, til en brøkdel af, hvad et klassisk psykologforløb koster. Uden en masse redskaber at skulle huske, og uden at du skal slukke angsten om og om igen. Du bliver bare dig selv fra din sunde kerne, som før du fik angst. Du skal ikke snakke om dine problemer i lang tid, men arbejde med løsningerne på problemer under klinisk hypnoseterapi, så din hjerne reagerer angstfri igen helt naturligt. Det bedste ønsker til dig mod et angstfrit liv.